Teaser headliner hedder, da dette bachelorprojekt sætter fokus på ægtefæller til terminal kræftsygdom og døende i hjemmet og deres oplevelse af, hvordan roller og hverdagsaktiviteter blev påvirket. Altså deduktion fra teori og lovmæssighed ned til kendsgerning, observation og data. Og induktion, det er kendsgerning, observation og data. Op til teori. Ja. Vi er ergoterapeutstuderende. Ja, det er vi. Ja. Og vi sidder og ved at skrive vores afsluttende bachelorprojekt, som vi skriver i dag den 16. december, og det skal afleveres 6. januar. Til tryk den 3. Så vi sidder lige nu og prøver at få færdiggjort halvdelen af opgaven. Ja. Samle enderne. Ja. Vi har været ude og interviewe nogle ægtefæller, hvor deres partner var syg af kræft og nu er død af kræft. Ja. Og så spørger vi simpelthen ind til, jamen, hvordan oplevede du den sidste tid, hvor, og det skal lige siges, at de kræftsyge havde så valgt at tilbringe den sidste tid i hjemmet. Hvor meget tager man over som ægtefælle, når den anden er syg? Og vi er dø, ikke? Og man må forholde sig til det. Jeg blev chokeret over, hvor meget pårørende påtager sig, og hvor lidt hjælp de egentlig får. Og hvor mange udgifter de sparer det danske samfund for. Ja. Birte, den har vi sendt afsted med, hvor den hakker der og der. Vi mangler analysearbejdet og skrive skrive resultater ned, diskutere på dem, lave perspektivering og en konklusion. Essensen af de 5 interview, vi har haft, der har vi lavet 4 kasser. Det er essensen af, hvad alle informanter har sagt. At de her 4 stykker papir hænger her lige nu, det har jo været en proces, der har været rigtig mange dage undervejs, hvor vi har simpelthen, jeg ved ikke, hvor mange gange vi har delt det op. Så har vi lavet den på den måde først. Så der er jo mange flere end 4 temaer. Noget med at prøve at se, om man kan få nogle af de her ting til at hænge sammen. Nu er det 1364 år. Okay, så første teaser headliner hedder, da dette bachelorprojekt sætter fokus på ægtefæller til terminal kræftsygdom og døende i hjemmet og deres oplevelse af, hvordan roller og hverdagsaktiviteter blev påvirket. Ja. Boom. Ja, fordi så er vi nødt til at gøre det. Ja. University College Sjælland. Din vej videre. Jamen jeg ved det ikke, men i det her projekt har de skrevet det under forskningstype, altså det her med, at